Denne video handler om pligten til at føre en fortegnelse, som er fastslået i persondataforordningens artikel 30. Formålet med pligten efter artikel 30 er at få kortlagt og dokumenteret virksomhedens behandling af persondata. Der bør føres en skriftlig fortegnelse over behandlingen af personoplysninger under virksomhedens ansvar. Disse fortegnelser bør for dataansvarlige omfatte alle følgende oplysninger. Navn og kontaktoplysninger på den dataansvarlige, formålene med behandlingen, en beskrivelse af kategorierne af registrerede og kategorierne af personoplysninger. De kategorier af modtagere, som personoplysningerne er eller vil blive videregivet til, herunder modtagere i tredje lande eller internationale organisationer. Der gælder særregler, hvis oplysningerne videregives til internationale organisationer eller til tredje lande. Hvis det er muligt, bør de forventede tidsfrister for sletning af de forskellige kategorier af oplysninger angives. Hvis det er muligt, bør der angives en generel beskrivelse af de tekniske og organisatoriske sikkerhedsforanstaltninger. Databehandlere bør angive, hvilke kategorier af behandlingsaktiviteter, der foretages på vegne af en dataansvarlig. Derudover bør databehandleren angive navn på og kontaktoplysninger for databehandlingen, databehandleren og eller de dataansvarlige. Hvor det er relevant for databehandleren, bør oplysninger om overførsler af personoplysninger til et tredjeland eller en international organisation også beskrives. I sådanne situationer gælder særlige regler. Hvis det er muligt for databehandleren, bør angives en generel beskrivelse af de tekniske og organisatoriske sikkerhedsforanstaltninger. GRACOM anbefaler, at der udarbejdes en persondatapolitik, der indeholder de beskrevne punkter. Forslag til sådan en persondatapolitik findes på GRACOMs hjemmeside. Persondatapolitikken kan herefter forvises til datatilsynet, hvis tilsynet forlanger det. Pligten efter artikel 30 gælder som udgangspunkt kun, hvis virksomheden beskæftiger 250 personer eller flere, medmindre den behandling, som der foretages, sandsynligvis vil medføre en risiko for den registreredes rettigheder og frihedsrettigheder, når behandlingen ikke er lejlighedsvis, eller når behandlingen omfatter særlige kategorier af oplysninger, som følsomme eller strafbare oplysninger. Uanset om virksomheden er forpligtet til at føre fortegnelsen efter artikel 30, er det GRACOMs opfattelse, at artikel 30 giver god vejledning om, hvordan virksomheden bør dokumentere, at persondataforordningen og databeskyttelsesloven overholdes.